Hej og velkommen til. I dag der skal vi til fodboldturnering. Og der ja, er klar til dag. Jamen, han er lidt sur, det kan Kost, jeg godt se. Erik! Mike Wazowski. Der har vi en stemme. Mike Wazowski. Og her sidder Mike sammen med... Hvad er det, du sidder med, Mike? Ja, hvad han gider ikke svare, når man siger. Det er så drenge A-hold. Ja, yeah, det er hvem, der skal spille, og når vi skal spille. Men det må spor ikke med. Og men den eneste sværeste, det er nok horisont og det der Østergård. Eller. Okay, Brikke. Så er vi ankommet her til ja. Dommerteltet. Ja. Hvordan synes du, stemningen er? Det stemning er bare super, og spillerne er friske, og det er bare helt fantastisk. Ja. Så glæder du dig til at spille? Ja, helt ja. Ja. Hvad synes du om køreturen hernede? Kedelig. Jeg har ikke noget at lave. Så. Det var fucking lang tid. Er der langt hernede, ikke? Ja. Ved du, hvor vi er henne nu? Ja, Sofie Rigsberg, tror jeg. Ja, ved du, hvor du ligger henne i Danmark? Nej. Det er nede ved Nykøbing Kristi. Er det ikke Lolland? Ja, det er lige ved bekendt af Lolland. Det er altså ret langt nede, ikke? Og så kører de hvad, næsten to timer? Er Lolland egentlig sådan en ø? Ja, det er det vel egentlig. Hvor skulle vi ikke over en bro? Jo, vi tog broen over til Farø der. Og så ja, den her vel sammen med Falster. Eller hvad? Ja, det er sgu ikke han selv helt... kan man sige, stiv i. Om det er godt, Brikke, men hvad hedder det? Har du lige et par ord, du lige vil sige til kameraet her? Jeg hedder Erik, og jeg er 15 år gammel, og jeg skal til at spille fodbold med min efterskole. Og vi er Sofie Rifbjerg, og jeg venter på, til vi skal spille, til kampen starter. Så vi er klar til at spille. Sådan der. Ikke mere. Hej Erik! Smukt, Erik! Og så er vi så i spisesalen, og vi har mødt Stein Maria. Maria, det er til Ulstrup. Hot baby. Og der er rigtig... Ex-Ulstrup-elev. Forbudte skift. Nej. Og der er Karolina. Gammel lyde, Ulstrup. Og der. Ærmærk. Og også meget lækker. Det var, at vi kom til semifinalen. Ja, vi kom til semifinalen. Ja, men det er bare det der... Vi skulle ikke have tabt de der to. Nej, tabt to. Og så er der en vogn, eller... Nej, faktisk i alt dig til tre, fordi den første kamp. Ja. Det var røv. Ew! Nej, jeg skal lige filme noget. Vi havde fucking chancen her til sidst. Det der, det gik galt. Hvad brækker? Nej. Filmer du? Det var lidt sjovt, hva'? Jeg synes, det var sjovt.